God dag og velkommen til Villa 5's podcast. I dag skal vi lave en podcast om hvad, Ahmed? Videogames. Eller noget, man også kalder for... spil. Tak, Simon. Som I nok har gættet, så har vi Ahmed og Simon i studiet. Og vi skal snakke om spil, games, både på PC og på konsoller. Videogames. Ja. Yeah. Yes. Mm. Og Ahmed, hvis vi skulle starte med din top 3 af videogames, hvad kunne det være? Hvad er det? Min første er FC 24, og så min anden er GTA, og så min tredje er Roblox. Faktisk så er 25'eren lige kommet ud, er det ikke rigtigt? Ja, yeah, men den er bare virkelig dyrt. Okay, måske bliver det det næste spil, vi skal købe i klubben. Det koster eller med 500 eller 600. For det normale. Og så den Ultimate Edition, hvor man også nogle ting hver over ligesom 200 kroner gratis, men det, så skal man også betale 800. Det er også dyrt, men alligevel så synes jeg, at vi skulle have det i klubben, faktisk. Yeah. Var det ikke også sådan med FC 24, lige da det kom ud? Det var virkelig dyrt. Jo, det er dyrt i starten, og så på et tidspunkt, så kommer det på tilbud ind i shoppen, ind i PlayStation-shoppen derinde, og så kan vi jo købe det, når det kommer på tilbud. Ja? Ja, det er også... den var også på den Ultimate Edition var også på tilbud på 10%, så den kostede kun 7, eller ikke kun, bare 700 kroner. Vildt. Mm-hmm. Så FIFA er nummer 1 på din liste. Hvad har vi som nummer 2? Ja, så er det GTA. GTA, Grand Theft Auto. Ja. Er det, hvilken version? Nyeste? Ja, 5'er. Ja? Okay, der er nogen, der kalder den IV, men det er jo... IV? Nej, det er ikke gamle. Nej, ja, bare V. De kalder den V, men det er 5. Ja. Med 4'en kaldte de den IV, men det, jeg tror, det er 4, hvis jeg ikke er helt galt på den. Nej, det er IV, altså IV. Ja, er det på grund af det der romanske... nej, ikke nummer, halløjser. Jo, det er romertal. Ja. Ja. Så, GTA 4, så kom 5'eren bagefter. Ja. Yndlingsspil. Hvorfor? På hvad? Hvorfor er GTA på din liste af top 3? Ja, fordi jeg spiller også med en af mine venner. Og ja, vi plejer bare ligesom at pjerde rundt i spillet, hvor vi ligesom tager en rampe, og så kommer ind i sådan nogle der... Jeg kan ikke sige det i dansk, men jeg kan sige det på engelsk. Okay, må jeg høre? Det er sådan nogle der billboards. Ja. Der hedder sådan en reklame... Ja. Reklamesøjle, reklame... Reklameskærm. Reklameskilt. Yes. Board. Billboard. Yeah. Nå, er det de der kæmpe skærme med reklame? Ja. Yeah. Ja, man kan mange ting i det. Hvad ligger så på din tredje plads med top 3'eren? Roblox. Ja. Yeah. Og jeg ved, at man kan spille mange forskellige spil i Roblox. Ja. Yeah. Min yndlings i det er sådan noget der Treasure Hunt Simulator, hvor man får nogle bedre spande, og så graver man ned i jorden, så man kan finde kister. Det bedre kisterne er, det mere mønter, man får af det. Og det længere ned, man er, det bedre kister, der er. Det er meget lidt... jeg ved om de der simulatorspil. Det lyder lidt sådan lidt, det der med at grave og finde ting. Det lyder lidt Minecraft-agtigt. Ja, men bare hvor man kun graver ned af... hvor man har kun en lille firkant, hvor man graver nedad. Ja. Eller ikke lille. Det er et spil, tror jeg også, jeg har spillet. Jeg kender det godt. Fedt. Jeg prøvede at spille Murder Mystery i Roblox. Yeah. Det kunne jeg godt lide. Ja, det kan jeg også lide. Jeg spiller også sådan en der anden spil, men jeg kan bare ikke spille det på PlayStation, åbenbart. Jeg ved ikke, hvorfor, men det hedder sådan noget... Det er ligesom Murder Mystery, men det er bare, hvor man har stadigvæk en pistol og en kniv, og man har opgraderinger til sin kniv.
Jo, så man kan lige altså sin kniv kan altså man nej, jeg mener så det kan gøre at det kan blive nemmere til at dræbe andre med sin kniv, ligesom for, ligesom der er også en hvor hvis man kaster kniven så kommer der rigtig mange mini knive rundt om den, så det bliver nemt at ramme den og så dræbe den. Ellers er der også en hvor man kaster den når den er hvis man misser eller rammer så eksploderer den. Lige når den kommer ned på jorden, eller væggene. Hvad hedder det igen? Kat. Kat? Ja, det er ikke altså, mig, der har fundet på navnet. K-A-T? Ja. Kat. Har du prøvet det, Simon? Altså... Det lyder som om, det er meget med knive. Og pistoler. Ja, det tror jeg rent faktisk, jeg har. Okay. Er det på din top 3-liste? Kat? Nej. Hvad har du så på din top 3? Altså, min yndlingsspil, jeg spiller mest derhjemme, det er nok Need for Speed. Yes. Ved du egentlig, hvor mange Need for Speed-filmer, der er lavet? Jeg ved ikke, om det er lavet som en film. Men altså, hvis jeg ikke er helt galt på den, så tror jeg, at der er mange Need for Speed-film. Ja. Og jeg tror, det er derfor, man lavede spillet. Jeg tror, filmene kom først, så lavede man spillene bagefter. Ved I noget om det? Jeg mener, du Fast and Furious? Det minder lidt om Fast and Furious. Ja. Yeah. Det kan godt være, det er det, jeg mener. Jeg troede faktisk, der var en film, der hed Need for Speed, men dit yndlingsspil er Need for Speed. Mm. Og det er kun biler, man kører. Er det rigtigt? Ja. Mm. Yeah. Yes. Så ved jeg, der er også på din liste noget mere, hvor man kører hurtigt. Ja. Yeah. Hvad er det? Ride 4 på min nummer 2 yndling. Yes, og hvad kører man der? Altså... Hvad for et køretøj? Ja. Kun motorcykel. Kun motorcykel. Første yndlings, kun biler. Anden yndlings, kun motorcykel. Ja. Yeah. Så ville jeg tro, at de tredje yndlings var noget med et eller andet super flysimulator, hvor man bare flyver hurtigt eller sådan noget, ikke? Men det ved jeg ikke, om det er. Jeg gætter bare. Det er GTA. GTA, selvfølgelig. Yeah, den har I begge to på listen? Ja. Yeah. Yeah. Ja. Det er også måske lidt af fly. Ja. Hey, i GTA, der kan man jo faktisk alle de ting, som er på Simons liste med at køre hurtigt i biler, det kan du i GTA. Man kan også køre hurtigt på motorcykler. Du kan lige hapse sådan en motorcykel, køre hurtigt på den, og så kan du også flyve sygt hurtigt. Ja, i nogle jetfly. Men det er kun en på militærbase, man kan få det. Eller købe den. Grunden til, at vi ikke har GTA-klubben, det er fordi, det er sådan et plus 18-spil. Yeah, og det er fordi, der er meget vold, der er sex, der er stoffer, der er meget grimt sprogbrug. Og så er det et spil, hvor man ikke rigtig spiller sammen med andre. Jo, det gør man online, men ikke sådan, hvis man skulle sidde og spille med nogen i klubben, så kan man ikke spille det sammen med andre. Og de spil, vi har i klubben, der vil vi faktisk gerne have, at det er nogle spil, multiplayer-spil, hvor man kan spille sammen med andre. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Yes. Der er en ting, jeg ikke forstår. Måske kan hjælpe mig med det her. Ja. De der simulator-spil. Hvorfor hedder det simulator? Hvorfor hedder det ikke bare Treasure Hunt? Mm. Hvorfor hedder det Treasure Hunt Simulator? Det ved vi ikke. Eller hvis man har... der var nogen, der viste mig en Goat Simulator. Nå, Goat Simulator. Ja. Det kender jeg godt. Hvor man så skal lade, som om man hedder at man er en ged. Men hvorfor hedder det så ikke bare Goat? Hvorfor altså simulere? Det, altså, jeg ved det ikke. Det lyder nok bare lidt bedre. Jeg tror, det er ligesom, hvor man er selv en, men man er ikke i rigtig liv. Ligesom et simulator, hvor man er noget i en spil, men ikke i rigtig liv. Sådan. Jeg håber ikke, der kommer sådan noget en dag, der hedder gå i klub simulator, og så kan man sidde derhjemme. Og lade som om, at man spiller og går i klub. Jeg er virkelig glad for, at I kommer i klubben. Fordi der kan man også lave nogle andre ting. Mm. Hvor mange timer tror I bruger på at spille på en dag? Højst 2 timer. 2 timer? Ja, det lyder vel fint. Jeg spiller ikke sådan virkelig meget. Ja, okay. Ja, jeg spiller faktisk heller ikke så meget. Nej, okay. Ja, siden FC25 kom, så var det ikke sjovt på grund af i Ultimate Team, så er det sådan noget der online, hvor man har sin egen hold, men hvor man skal pakke sin egen spiller.
At der er også nogle rigtig høje rated, som der er virkelig gode, men så er der også nogle dårlige, som der er virkelig dårlige til de ting. Der er rigtig mange ting, som de skal, som de skulle, hvis de vil være gode. Mm. Ja, så er der også rigtig høje rated, ligesom 99, så er der også nogle rigtig low rated, jeg ved ikke, hvad den laveste er, men ligesom, så er der også en low rated 60, sådan noget. Ja, okay. Det er også sjovt, at der er det her slang, fordi meget af det, du sagde lige der, ikke også? Yeah. Det forstår jeg faktisk ikke. Men jeg er sikker på, at Simon forstår det, ikke? Fordi, at du ved, der er også et sprog, der følger med gaming eller med videogames. Mm. Så hvis nogen siger... Man, jeg håber bare, at jeg får en masse blink, så jeg kan få unlocket min næste brawler. Så tror jeg, der er mange forældre, der ikke ved, hvad det betyder. Yeah. Men det er sådan noget, jeg hører nogen sige, og det er også derfor, jeg sætter mig ned nogle gange og lige prøver på at forstå, hvad er det egentlig, I synes, der er fedt ved de her spil, ikke også? Sådan gamersprog. Yeah. Gamersprog, ja. Det er fedt. Det er noget, som voksne også kan lære noget af i virkeligheden. Ja, vil du have, at jeg forklarer det, så du kan rent faktisk godt forstå det, eller er det bare lige meget nu? Nej, fordi jeg tror, at dem, der lytter med, de forstår det godt. Ja. og det er jo det, der er det vigtige, ja. Vil jeg sige. Så, dreng, med det så vil jeg gerne sige tak for, at I kom forbi på podcasten og gjorde mig en lille smule klogere på, hvad det egentlig er for nogle spil, I synes, der er fede. Mm-hmm. Mm-hmm. Og har I et forslag til noget, nogle spil, vi skal have i klubben? Der var lige FIFA 25, men ellers andre? Jeg kan huske dem, men jeg kan ikke ligesom huske navnet. Det er godt. Vi skriver dem ned, når vi er færdige. Og det er vi nu. Tak skal I have, drenge. Ja. Ja. Vi ses derude. Boop, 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 boop.